Hej, det er Tree Grip. Jeg hedder Jakob. Siden jeg startede med at spille discgolf i 1982, har jeg haft et brændende ønske om at etablere min egen discgolfbane. Måske ikke siden 1982, men i rigtig lang tid i hvert fald. Og da jeg fandt det perfekte område i 2019, sagde min dejlige partner, Gitte, gør det dog. Så vi gik hen og fik os et stykke skov i Midtjylland, og har siden 2021 arbejdet uafbrudt på at etablere Tree Grip som en privat discgolfbane. Vi åbner den 8. juni, og der åbner vi kl. 9. Vi åbner for medlemskab og pay and play. Vi kommer til at arbejde uafbrudt frem til den dato, men kl. 9 den 8. juni, der er du super velkommen til at komme ud, prøve banen, være med til den første turnering, måske sætte den første banerekord. Og du har også en enestående mulighed for at blandt andet prøve vores overdækkede driving range, vores putting area. Du får et kig ind i medlemsloungen, vores pro shop og mange andre spændende ting. Så sæt et kryds i kalenderen 8. juni kl. 9 et sted i Midtjylland. Og husk at følge os på Facebook, fordi på siden Disc Golf by Tree Grip kan du nemlig følge med i, hvor det kommer til at være henne. Og så åbner vi også et website om ikke så lang tid. Men stay tuned her på kanalen, og indtil videre, for os en god flyvning. Vi ses.